Goddag, jeg hedder Magnus Klarskov Nielsen. Jeg er i gang med modul 4 om mekanik og skal lave den her mundtlige aflevering. Til venstre her har jeg en model med en skater og en rampe, samt et søjlegraf, der viser, hvor meget energi der er totalt, samt termisk energi, potentiel energi, eller om det er kinetisk energi, der bliver brugt. Til højre der har jeg så en lille disposition, hvor jeg har skrevet nogle sætninger sammen nogle formler, som jeg kommer ind på senere. Hvis vi starter med at tage ham her skateren op på rampen, så kan vi se, at den har en vis potentiel energi. I og med at han kører længere og længere ned, højden bliver mindre på ham, falder den potentielle energi, og den kinetiske energi stiger, i og med at der også kommer mere og mere hastighed på. Hvis vi lige stopper ham her, hvor han er på toppen, der kan vi så kigge på den potentielle energi, som der er rigtig meget af i pt. Gør det vel 100%. Den potentielle energi, den siger en potentiel energi i lig med massen gange tyngdeaccelerationen, der er en konstant, gange højden. Og i og med at han er helt oppe i toppen, så har han altså en vis højde. Men i og med at han falder længere og længere ned og rammer bunden på et tidspunkt, så bliver potentiel energi altså mindre og mindre og mindre, samtidig med at den kinetiske energi bliver højere og højere og højere. Hvis vi kigger på den kinetiske energi, så hedder den en halv gange massen gange hastigheden. Så i og med at han er helt oppe i toppen, så vi prøver at stoppe med sådan der har han altså ikke nogen hastighed, der er han op og vende, så hastigheden lige mod 0, og den kinetiske energi lige mod så også 0. Men i og med at han får mere og mere hastighed på, i og med at han falder længere og længere ned, så stiger den kinetiske energi altså. Samtidig så kan vi kigge på mekanikkens energisætning, der siger, at den potentielle energi plus den kinetiske energi er lige med konstant, altså vores totale energi. Og det er også det, som der bliver vist herover. I og med at den potentielle energi går så også langt ned, så stiger den kinetiske energi altså med præcis det samme antal. Så vores totale energi bliver holdt. Hvis vi stopper her. Så skal vi så prøve at give dem lidt mere masse på. Vi gør dem tungere og se hvad der sker. I og med at vi gør dem tungere, kan vi se at den totale energi stiger, og vores potentielle kinetiske energi selvfølgelig så også stiger og falder. Og det gør den, fordi at i begge vores formler, der har massen altså en god påvirkning på, om potentiel energi stiger eller falder. Så jo større massen er, jo større ham er, eller jo mere ham er han vejer, jo mere energi er der også. Og jo mindre han vejer, jo mindre energi er der så. Så skal vi så flytte ham her skateren her, så skal vi flytte ham op i luften, tage ham herud. Igen kan vi se, at her er der altså ingen energi, men når vi tilføjer noget højde på ham, så stiger vores potentielle energi, og vores kinetiske energi er stadigvæk lige med 0, da hastigheden, der ikke er nogen hastighed i, når den står op. Så nu prøver vi at give slip på ham og starte den, og så ser vi hvad der sker. I og med at han falder længere og længere ned, falder vores potentielle energi, det er højden på ham bliver lavere, samtidig med at den kinetiske energi stiger, i og med at vores hastighed på manden altså stiger, i og med at han fart nedad. Når han så rammer jorden, og den potentielle energi er overført til den kinetiske energi, så bliver den, i og med at han rammer jorden præcis, så bliver den kinetiske energi overført til vores termiske energi, som altså er varmeenergi, men det beholder stadig den samme energimængde, den ikke kan forsvinde. Så vi går fra at have rigtig meget potentiel energi, til at få overført til den kinetiske energi, til så at få overført fra den kinetiske energi til den termiske energi. Ja, det var det. Tak.